for, ja. Jeg er nødt til lige at trække jer nogle år tilbage i tiden til 2009. Og der boede jeg i Schandorf sammen med min mand Gert. Han var noget inden for finansverdenen, og jeg selv var key account manager i en mellemstor virksomhed, ja. Det gik alt sammen strygende derude, og jeg vil sige, at jeg vil nærmest på et tidspunkt nok have betegnet mig selv som lykkelig. Men så sker der altså noget, ja. Der sker noget, og det gør virkelig, at der sker en stor forvandling i mit liv, ja. Fordi at det, ja, jeg er nødt til lige at sige, at det var den 11. november, og det kan jeg huske meget præcist, fordi jeg havde en frygtelig hård dag. Ja, det kender I godt, kan jeg se. Ja. Men det havde jeg også samme dag, faktisk 2 uger samme dag, ikke sandt? Der bliver jeg fyret. Jeg ryger veritabelt ned på knæ og albuer. Det er et chok for mig. Jeg er færdig, fuldstændig færdig. Og I kender det sikkert godt. Lidt for meget rødvin. Man pæser frem og tilbage på sine 140 kvadratmeter og kan hverken finde mål eller med sin tilværelse ven. Og som jeg ligger der med blå tænder og håret i paskassen, så kommer Gert og fortæller, at han har fundet en yngre model, og han vil skilles. Ja, se, så er det lige, at så går min verden i opløsning. Jeg ligger der og daller rundt og ved stort set ikke, hvad jeg skal gøre. Og jeg samler mine sidste kræfter og kravler vidritabelt hen til en terapeut. Ja, og det er altså noget af det bedste, jeg nogensinde har gjort. For ved I hvad? Den terapeut siger så, Benedikte, sæt dig ned og lukke øjnene og tænk på noget trygt. Ja, jeg sætter mig ned, og jeg lukker øjnene, og så kommer til mig, jeg siger jer, en ferie på Langeland som barn. Det var fuldstændig trygt og roligt. Og da jeg åbner øjnene, er det som jeg har fået en mission. Jeg må til Langeland, tænke, hvad det der skal hen. Kan du overhovedet lade sig gøre? Jeg har det overhovedet sin gang på jorden. Jeg tager min lille laptop og undersøger sagen og det kan det godt. Jeg kunne faktisk få en 4-daget gård for det samme, som min brugte Audi gav. Så ved I hvad? Jeg havde en lille byttehat og ikke så sammen. Så stod jeg her med kun lige med allermest nødvendigt. Og jeg stod kiggede ud over min egen blok her og skvalderkål så langt øjet rakte jeg. Også inde hos naboerne. Det var fuldstændig fantastisk. Ja, og så næste morgen, da jeg så står op der, så tænker jeg, ved du hvad, Benedikte? Du forstiller dig. Der er noget, du ikke er ærlig med dig selv om, lille skat. For ved I hvad, jeg hedder overhovedet ikke Benedikte. Nej, jeg hedder faktisk Bente Hansen. Ja. Så hvorfor bliver det med at holde fast i noget, som ikke er nødvendigt, for hernede forstiller man sig overhovedet ikke, vel? Nej. Så jeg tænker, Bente Hansen, kom nu tilbage til dig selv, og når du var i gang, så kunne jeg kravle lige godt begynde at snakke fynsk igen, ikke? Fordi jeg har overhovedet, jeg kom op fra Nordfyn af. Og ved I hvad? Det kan man lige så godt stå ved, ikke? Fordi det her, det der snakker folk, er helt så mærkeligt, så det er overhovedet dig, der lægger mærke til det. Så jeg står der og tænker, Bente Hansen, her er du på Langeland, du kom hjem, og så kommer jeg til at kigge mere mig selv. Så tænker jeg, hvad dævnen er det, Gustafia, der er weepy-bar. Hvad er det for noget, det er de sko her, de strammer, og de er for høje, og jeg kan ikke holde ud at gå i dem. Sådan har det altid, eller i hvert fald været en møg lang tid, ikke? Og jeg finder så der på den der gård der har de efterladt sig nogle kloks der, ikke? Jamen, I kender dem godt, ikke? Så ja, jeg har det samme som far, ikke? Så skal I gå nogen, for det er helt fantastisk. Jamen, det er så dejligt, og så kigger jeg, og så jeg for helvede, det er også stramt. Se på det. Og have sådan noget stramt op på, lige pludselig så tænker jeg, hvorfor skal det ikke have lov til at stå ude her, og have lov til ligesom at fylde det, der skal fylde, ikke? Og den her, den er alt for stram, og jeg ikke have det på mere. Slut med det! Og så kan den her også lige til. Så stod det jeg, og jeg tænkte, nej, var det dejligt. Og så var det, der var kun et forsvarsværk tilbage, ikke? Kender det godt, ikke? Og den her. Det er sådan et strukturinstrument, de der med bøjler, ikke? Og de sætter det med stramt, de her brystbeholder her, ikke? Og jeg tænkte, ved I hvad? Nu skal jeg se, om jeg blev ordentligt integreret. Nu skal lakmuspunkt stå nede i Superbrusen, nede i Rukøbing. Så jeg tog den af, ikke? Ja, det gjorde jeg. Og det vil jeg gerne stå ved. Og så tænkte jeg, nu skal det være. Ja, men det tænkte jeg. Og så går jeg ned i brusen. Så tog jeg ligesom sådan en indkøbsvogn, for ligesom at have noget at holde mig til, ikke? Og så gik jeg igennem Superbrusen, og den der nævne blev stor, ikke? Og jeg gik der og slinger frem og tilbage med paptøj, ikke? Og ved I hvad?
lange venner. Det er lange venner. Tak skal I have, jeg er kommet hjem.